Metakognitiv terapi har betydet, at jeg er kommet tilbage på mit arbejde. At jeg i stigende grad kaster mig ud i nye projekter. Og at jeg har større tiltro til min egen evne til at håndtere de knups og ting, der kommer i livet. Inden jeg blev sygemeldt med stress, og også under min sygemelding, har jeg gået hos forskellige psykologer. Jeg har prøvet alternativ behandling, og jeg har gået i gruppeforløb i kommunalt regi. Men det er først med metakognitiv terapi, at jeg har en oplevelse af, at jeg ikke kommer til at falde tilbage i stress. Det er lige nøjagtigt et år siden, jeg blev sygemeldt med stress. Og der på en skala fra 1 til 10, havde jeg det elendigt, så jeg lå og rode rundt nede omkring en etter. Nu her et år efter, vil jeg nok sige, at jeg er på en solid 7-8 stykker. Der er stadigvæk nogle ting, jeg skal arbejde med og ændre i min hverdag. Men jeg har en helt anden tiltro til, at det kan lade sig gøre. I min hverdag prøver jeg at holde et fast bekymringstidspunkt. Så hvis der i løbet af dagen opstår tanker eller bekymringer eller følelser, udsætter jeg det til mit bekymringstidspunkt, hvor jeg så kan få lov til at gruble løs. Tit opdager jeg, at tanken eller følelsen er gået i sig selv igen. Og derudover så prøver jeg i løbet af dagen at holde fokus på den ting, jeg er i gang med, og så sige til mig selv, at selvom jeg har en følelse eller en tanke, så kan jeg godt fortsætte med min dag, uanset hvad tanken siger.